Q&A, og Katrine, du læser bare spørgsmålene. Okay, vi har fået dem her fra Instagram. Hvorfor valgte de navnet Padderne? Det var Fordi vi så kan min skildpadder. fordi Nicoline har nogle skildpadder. Vi skal have padderne. Altså for det første, så skulle vi finde et navn, som der bare lige var... Padderne. Og så havde Nicoline nogle padder. Det kom ligesom... Det er faktisk ikke padder, det hedder skildpadder. Ja. Det kom ligesom sådan en ting, der bare kommer til dig. Det skal hedde padderne. Det kommer sådan til. Ja. Og næste spørgsmål. Okay, hvad hedder I? Jeg hedder Gabriel. Jeg hedder Katrine. Jeg hedder Nicoline. Jeg hedder Theodor. Okay, hvor mange år er I? Jeg er 10. Jeg er 11. Jeg er 10. Snart 11. Hvor gammel er du? Jeg er 10,5. Altså, vi går alle sammen i samme klasse, hvis I nu undrer jer. Og så står her, er I kærester? Nej. Nej. Ja. Nej. Er I kærester? Måske. Nej, så I er ikke kærester. Og der er ingen af os. Næste spørgsmål. Der er bare ikke nogen, der ved det. Hvem er med på kanalen? Det er jeg. Det er jeg. Vel? Er I også med på? Hvad? Er I også med på kanalen? Ja. I er også med på kanalen. Okay. Så læser du det sidste op, for det overgår jeg ikke. Hvad er målet i pt med subscribers? Altså, hvor mange subscribers håber I får? Jeg håber, I får 100. Jeg håber, at vi bare får 3. Jeg håber altså, at vi bare får nogen. Altså, jeg håber, at vi får cirka 100 eller 500 eller 1000. Altså, hvis man skulle være realistisk, ikke? 10.000. Det er realistisk. Ja, hvis vi skal være realistiske, når vi starter en helt ny kanal op, så kunne vi måske starte med 5, og så snakker vi længere op, så får vi sådan 1000. Men I kan lige se, I får lige et klip, hvor I kan se padderne. Eller skildpadderne. Okay. Så ses senere. Subscribe i dag og bliv padder.